Ingen bue eller rod, okay? Ja. Og husk ikke at hacke med. Men jeg kan ikke. Nej! Skide hacker! Fuck, du er lort. Det er fandme dig, der hacker. Var det ikke sjovt? Nej, Var det ikke sjovt? siger du hacket. Hvad er jeg nu mod dig igen? Gider det bare sådan. Nå. Jeg går under og spiller CSGO. Nå ja. Skal du med? Lige om lidt. Jeg prøver lige at finde det der spray hack ting. Spray hack. Jeg vandt. Easy. Old school hack. Hvad er det der multi-hack? C, Counter-Strike, Global Offensive. Tilbage sikkerhed. Hvad er det, der sker her, mand? Hvor han virkelig er det en fishing rod skader, hva'? Det er website på vej til at holde os... hacker befinder sig på, kan forsøge at narre til at installere programmer og skade din browser ved at ændre din startside eller vise flere annoncer på. Sådan, Jack. Lol. Kom så. Oh yeah. Lol, I'm gonna go. Wow. Well, Ghost Bane. Niklas?